action. Og velkommen. Blæser godt. Velkommen. Jo, jeg sidder jeg lidt på bænken. Jeg har lige lavet de der videoer. Status på 2019 og det er faktisk ikke så koldt. Det blæser også lidt, men det vejret er jo faktisk fint nok. Det er sådan lunt. Jeg behøver så ikke engang vente på, at det sådan blæser. Jeg kan gå nu, og jeg tænker at gå en tur, hvor jeg skal gå og æve lidt og sådan noget. Men det dropper jeg. Går ned i Netto. Jeg mangler ikke rigtig noget, men nu er jeg så købt for 78 kroner. Så ja, det er så i forlængelse af det, jeg snakker om 2020, at jeg har sådan set brugt mine penge i 2020. Det kan jeg jo kalde videoen her, jeg har brugt mine penge for 2020. Det har jeg jo sådan set, at min afkoblet lån nærmer sig 7.000 kroner, kan man sige. Det er altså måske 70.000 kroner, jeg skal tage igen i 2020. Det bliver bare det samme som sidste år. Og 2019, hvor jeg bare betaler min husleje, mine faste regninger som el og bladbånd og så må jeg betale afkoblet min lån i kæsteret. Så må jeg kørende så lang tid jeg kan. Jeg har ikke lyst til at stoppe med at betale. Jeg har ikke noget pensionist på, i teorien kunne jeg godt bare stoppe med at betale, men det har jeg altså ikke lyst til, fordi så rører jeg det hele i fodretten, og jeg kommer til at stå i akku i resten af livet, som jeg jo havde stået i akku i 10 år, og kom jo endelig ud af det for 4 år siden. Jeg kom ud af akku i januar 2016, og jeg lagde hårdt ud. Februar 2016, da jeg hårdt ud med at begynde at låne og købe ting. Så det er jo 4 år nu. Så jeg skal have viklet mig ud af det på en eller anden måde, men der er ikke andet at gøre. Jeg betaler for nogen. Tiden må så bare gå, og ja, så må jeg bruge et par år, altså 2020. Det er jeg bare betaler min afdrag. Det kommer ikke til at ske så meget. Men jeg kan jo gennem masse ting, som ikke koster penge. Man kan gå ture og alt muligt. Jeg står ikke for at sidde og snakke her 20 minutter. Min stemme runger rigtig mærkeligt, fordi jeg sidder oppe af sådan en kæmpe mur her. Min runger og min stemme er meget mærkelig. Deroppe om uren. Yes, men jeg er bare sådan hjem, og jeg kan lave en netto-haul. Jeg er hjem, og jeg tror, jeg går online og spiller World of Warcraft igen. Jeg har også tænkt mig at tage en pause i et par dage og lave noget andet, men jeg har jo opsamlet en abonnement i World of Warcraft, så det udløber i starten af februar. Nu er jeg i gang med World of Warcraft, så jeg kan lige fortsætte med det. Jeg har også tænkt mig at spille Dungeons 2 igen. Yes. Det var ikke meget. Vi laver bare sådan en kort video der. Yes, cut. Jamen pengene for 2020 er brugt. Yes, cut.